Vi har lavet forsøg med, hvor vi flytter en plet. Og man kan enten, pletten kan enten være saltsyre eller en base. Natriumhydroxid. Og det man gør, det er, at man tager en strømforsyning og sætter 2 ledninger med krokodillenæb i den ene ende. Ved krokodillenæben sætter man en glasplade, og på glaspladen er der et stykke sådan papir, PH-papir. Og det døber man først, døber man det salve, så sætter du det fast på glaspladen, som vist. Og så derefter så tager du en pind og dypper den i noget enten saltsyre eller natriumhydroxid. Og med den pind, der sætter du en plet på det, midt på papiret. Du må gerne have sat en streg der på papiret, så du kan se, hvad jeg mener. Ikke lad pinden ligge i vandet. Nej. Lille dråbe. Det skal være en lille plet. Og det her forsøg, det skal så vise, at syren vil gå mod plus. Altså minus ioner. Pletten vil gå mod plus. Og basen vil gå mod minus. Og på plus ioner. Og så siger de forsøget godt til så lang tid. Forsøget godt til lang tid, fordi at det godt til et stykke tid. Og få blændt til rygter, og volden, den skal bare smides højt op. Nå, fordi man skal vente 5-10 minutter. Ja, måske mere. Og så lige en note til jer, det er jævnstrøm, vi bruger. Det har vi brugt, jeg kan bare tage sådan andet. Tak.